Halløj og velkommen til. I dag der skal vi ind og skaffe noget mere XP. Ikke at som sådan mangler det, fordi jeg er jo egentlig i top 100. Ikke top 100. Skide godt. I level 100. Faktisk 123. Men jeg vil gerne lidt opad alligevel, for man får de der ekstra styles, så man kan se. Ap her. Altså, de er ikke sådan super fede. Jeg har to af dem, og jeg har ikke brugt nogen af dem. Kommer til at bruge dem? Nej. Ham her ser faktisk okay fed ud med den her, synes jeg, i forhold til de andre. Og så når man har fået dem i 150 her, så får du dem så i guld og i lilla bagefter. Så ja, altså det, ja, jeg kommer ikke til at få dem alle sammen. Jeg får dem, jeg nu får. Men derfor vil jeg stadig gerne klare min quests, fordi jeg er en sucker for challenges. Jeg elsker det. Så det vi skal, er at vi skal shake down opponents. Det er sådan en med party attacks på, som det er det lige man også spiller solo. Men hvis vi gør 5 gange, jeg tror det er til med Iowa Guards. Det er jeg ret sikker på. Ah, man skal også shake down Iowa Guard. Okay. Så skal vi lande ved sådan en eller andet sted. Og så deal damage while in water. Det, der skal vi ud og svømme. Okay, så tror jeg, vi skal finde nogle Iowa Guards, for jeg har gerne ikke klaret den her. Og hvad er stage 1 af den, så der skal jeg shake. Jeg skal knocket 2 Iowa Guards mod de 3, og så shake dem, inden han får nakket. Oh my god, det bliver spændende. Og de spawner, lyder det til, sådan. Det er lækkert. Det der er jo en nok. Oh shit, okay, kom her. Du skal ikke løbe væk. Bygger vi lige dig, så shaker vi lige dig. Det var ikke det, jeg ville. Jeg ville shake. Sådan der. Okay. Jeg tror, det tæller som shake opponents også. Shake down Iowa Guard. Tæller den også på den anden? Det gør den. Okay, super. Du skal lade være med at slå Riz. Hej. Don't mind me. Jeg shaker lige her. Der han kan ikke nå nok, kom vel. Risky bit. Okay, så går. Altså, skulle jeg lade ham Riz. Kæft, det kunne være smart. Men så kunne jeg nok, så hvis jeg kom ned og ligge igen, så kunne jeg måske gøre det igen. Ej, det er faktisk big brain. Men jeg tænkte ikke lige over det, før det var for sent. Og Iowa Guards, de spawner, det er så godt det her jo. Jeg kan lige røg ud over. Det tror jeg, der er nogen, der gør måske. Der var. Der. Yep. Der er flere endnu, eller hvad? Ja, den ved jeg sgu da ikke, hvor der landet. Slap af. Jeg gør der ingenting. Kan jeg lige slappe af? Har jeg lige slappe af? Okay. Lige slappe af, sagde jeg. Kan du lige rest din ven? Kan du lige. Au, okay. Nej. Hvorfor er det, jeg har shaket det her? Om jeg kan shake. Så går vi noget taktisk. Så går vi lige væk. Lad. Red dine venner. Red dine venner. Og så tager vi slut. Trykker jeg over. Kæft, det er smart. Jeg har ikke nogen mats. Kommer ikke op til hans venner igen nu, gør han. Oh my god. Nej, han lod den bløde ud. Mate. Prøv at se, der er dine venner, de ligger der. Jeg lige skal sådan her, for jeg har ikke nogen AR-skud. 15 damage. We in this. Lidt mere end 15 damage. Ikke meget, men. Og der. Okay, den var der. Den var bare skubbet ned. Så skal vi her. Kom ned her. Kom ned. Ja. Yeah. Kom ned. Jeg kan ikke se noget som helst. Kan du lade mig gå ind igennem alle jeg er, please? The disrespect. Det er en lorte challenge, det her. Ej, 105. Der kom mange lige pludselig. Hold op. Ej, det er ikke lige en god challenge. Den kan jeg ikke lide. Find a hidden bunker. Okay, der stod en tekst sammen med. Kan jeg give det hint, eller skal jeg til at slå det op? Det kan godt være, jeg skal slå det op. Ja, det giver jo ikke meget det der. Google! Nå, dem. Okay, så vi. Okay, det vidste jeg faktisk godt, hvad det var. Der er flere af dem. Den ene, den har jeg set mange gange, nemlig ude ved Jesbosø, der har jeg været et par gange. Der er sådan lige her, der ved jeg dagen. Og så skulle, ifølge kort, skulle der være en ude i vandet her et eller andet sted. Her måske, her eller andet. Og så herover et eller andet sted. Det går den er nemt at finde. Jamen, for det her så er det vand. Det gør damage i water, men lander folk deroppe, det gør de jo nok ikke. Så skal den der sniper der. Det kan jeg ikke ramme med den i vandet. Jeg skal bare ramme et. Ej, det skal jeg ikke engang, det skal 70.
skal ramme et skud, og så lige nys på en, så er den der. Ja, jo, nej der. Sådan der. Fundet! Det er ikke noget, du giver en charge. Det er... Åh, nej! Ikke skud! Ikke skud! Ikke skud! Ikke skud! Det gør den ikke. Pis. Okay, det var nyset. Så mangler vi et skud med den her. Som... Ja, yeah, det er nej. Nu siger man nej. Der kommer en bil! Han er ude efter bunkeren! Ja, ja, ja. Wait, er det nok nu? Jeg tror måske, det er nok. Ja, det er det. Sådan. Jamen, jeg ved... Jamen, jeg gider ikke team. Sorry. Jeg ved godt, du er bare ude og klare challenges. Jeg gider ikke team. Anden må jeg død nu. Helt. Den er strømmobil, den her. Han er cracked igen. Ikke damage. Jeg drikker en lyd på. XP coin. Nu spawner de. What the fuck? Okay, lige. Jeg troede, det var sådan bestemt i løbet af, sådan i starten af game, om de spawner eller ej. Og de ramte simpelthen det der, okay. Jeg skal lige ud og skyde til dem her. Det må du kunne forstå. Nej, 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 don't do it, don't do it. Don't. Jeg vil bare lige klare challenge. Shake, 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 shake. Everybody. Nej, lad være, lad være, lad være, lad være. Wait, lad lige være. Respect. Respect. Kæft, det er hurtigt fremme på den måde, men det... Ja, yeah, måske hvis du er off-born, så kunne du være. Så lad det være med at gå og snipe på mig hele tiden. Igen! Wait, den var den grand af. X. Selvfølgelig! What? Okay. God penge, much. Hvorfor har han så god penge? Lad være. Du skal ikke lige så god penge. Der er en flopper ham her. Kæft, han har en god penge om det. Det var bare first try, så får han også en stær ind i min box og alt muligt. Altså, jeg kommer ikke til mange med cyberskud med, så jeg er krig af det. Også lidt voldsomt med 5 cyberskud med sådan en her. Han bare kan snipe mig igen. Han hygger sig. Jeg hygger mig også bare roligt. Oh, he ramt. Oh, he cracked igen. Er det ikke bare hyggeligt det her, mate? Jeg hygger mig i hvert fald. Han ramte ham nu. Der kommer han. Ja, jeg tror ikke, han kunne lide min sniper. Det kan jeg også godt forstå, fordi den var da lidt... Altså, samt sådan 500 skud til den, når man bare kan blive ved, og den smadrer alt muligt. Det er voldsomt. Det er meget voldsomt. Hold da kæft, mand. Det er sgu sjovt, det er den altså.
Men det er pisse til at spille mod, som I også kan se på ham der, han havde det ikke sjovt. Jeg har også selv været udsat for det et par gange, hvor altså, jeg simpelthen bare blevet mobbet af den der. Den er nu meget, jeg kan godt lide. Du har skadet en lille smule mindre, synes jeg. Jeg kan godt, det kunne skade 10 og så 40. Nej, det er jo egentlig, det gør ingen forskel, fordi... Jo, det gør det. Den skal skade sådan, at den ikke er en free shot. Så, fordi 70 tre gange, det er jo det er 210. Så hvis den skader 5 mindre, så skal man ramme mindst et shot, headshot, før at det ligesom gjorde nok. Eller sådan noget. Så kunne man godt free shot, hvis man rammer headshots. Ja, måske er den stil, jeg ved det ikke helt. Nå, hvad skal vi nu? Vi skal... Jeg fik tjekket lidt der. Fresh Plains Backbox. Og så skal vi mode at stone statues. Det er bare én gang, så det her noget. Jamen, jeg er ikke venlig. Sorry, jeg gider ikke teamlinks. Jeg gider det ikke. Og den her. Tak. Jeg hader mig. Men jeg siger, nej, det gider jeg ikke, fordi... Sidste mange, ikke mange gange, men jeg får nogle gange at være sød ved folk, ikke? Og så lader de som om, vi vender, og så går det lidt tid, så får vi bare snipe i ryggen. Det jeg gider det ikke. Nu skal jeg så dø. Nu skal jeg danse. Som ham der. Danset til døde. Og jeg vil danse, danse. Og du vil danse, danse. Og vi vil danse, danse. Og du vil danse. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Det er sådan en god film, Madagascar. I like to move it, move it. I like to move it. Du. I er så stille og loot. Nej, du står stille og loot. Ikke alt det der. Han står ikke stille og looter. Stå stille. Hvad er det, der har hæppesniperen? Hvad var det, jeg spottede der? Var det en... Det var det da i hvert fald. Det var den gule XP coin. Her. Okay. Det er lige mit første bud. Hvis... Måske inden i Dødbøger havde givet mere mening. Eller ikke inden i Greasy bygningen der. Som du kan se, ellers jeg rammer rigtig godt. Jeg synes dog, at de der skud, de var lige på. Men... Nogle af dem. Nej! Okay, jeg vidste et par skud der. Men de der, jeg ramte lige på, dem synes jeg ikke, der gjorde noget damage overhovedet. Ah, det er jo heldigt. Det er den charge i dag, faktisk. Det er lidt skuffende. Det er stadig klar min yndlings shotgun. Ud af pumpen selvfølgelig, men af dem, der er i spillet, der er det... Starten. Det er steamy stacks. Okay. Det er jo en hyggelig challenge. Hej mate, skal du også ud og flyve? Jeg skal have ham der nok også. Fly baby fly. Sådan. Easy. Ej, den skyder hurtigt en tag. Der havde alle chancer. Men den skyder godt nok ikke særlig hurtigt, den her. Der kan jeg godt se, at der havde en tag været bedre. Jeg synes altid, jeg har den forkerte shotgun. Jeg tror, jeg skal... Ja, den nye, den er ikke så god. Jeg tror altså, jeg vil helst have en charge stadigvæk, 100%. Men jeg har ikke set en charge i de her fire games, jeg har spillet med. Eller mange gange nu, fem, jeg har spillet. Og der havde jeg vundet, hvis jeg havde en tag. Den sidste challenge. Vi skal... Are you kidding me? 500 damage til loot shark. Det er jo næsten ingen. Det er nok her. Vi lander op ved shark. Der må være sharks. Hvordan hej du. Hvordan hej du. Jo, det er en hej. Nej, det er fisk. Der er en hej. Yes. Øhej. Okay, det kan godt være, det er okay sted alligevel det her faktisk. Det kan jeg ikke klage indtil videre i hvert fald. Det har de glemt, de gør det der. Ja, men du er ikke så smart herfra. Sådan der, det må da være nok. Hvornår registrerer den? Sådan der, okay, blev du lige bange. Uden at blive laser alt for meget. Jeg sagde, uden at blive laser alt for meget, så skal du ikke starte med at ramme mig. Nej, den er værd. Den er værd. Hvorfor skal det kravle hen til hans ven? Jeg ved godt, de gamle races, ikke?
Jeg skal have tre. Det er en. Jeg ikke skyde mig. Du er en. Ja, du er en. Godt. Og så... Lad være. Lad være. Ja, sådan. Åh, oh, sådan da. Ah! Mange mads har jeg ikke noget ting over. Men kan shake. Kom der. Break ham. Shake. Shake. Jeg skal shake. Ah! Der er en død. Åh, oh, for... Okay, ved I hvad? Vi glemmer det. Jeg kan lige at shake ham der. Det nåede jeg ikke engang. Han lige er død. Okay, så... Dø. For helvede. Ej, du var ikke andet end problemer. Holy shit. Jamen, hvad skal man også bruge alt det ekstra skjold? Altså, hvad sker der med det? Det er ikke her, eller hvad? Jo, det er, nej, det er det ikke. Det er en, der bare glitser igennem igen. Åh, oh, okay, så bliver jeg snipet af en eller anden imens. Super. Kommer der AI? Ikke nu. Nej, det går galt. Altså, man så sidst, da jeg skulle fight mod dem, det var... Ja, det er nok ikke lige tidspunktet. Det kan blive et episk one-kill game fra Kønne Gaming. Hvis jeg gør det rigtigt. Han har heavy sniperen. Ja, det kunne godt være, at det bliver revenge for det, der skete før, at jeg får det nu. Det kan godt være, at det er det hjælper på det. Fisk 0 eller 1 kilo. Oh my fucking god. GG, jeg ikke. Åh, det er sådan typisk mig ting lige at slutte på, at... Ja, yeah. Se en hele gamet, og ham er ved at få tæsk af, fordi jeg bliver sniper en anden. Så stikker jeg af, og så vinder jeg bare. Ved du hvad det her? Jeg har simpelthen fået en style til ham her. Det er flotte, ikke 1000 skin, overraskende nok. Det er fordi, det er åbenbart Mandalorian, så... hvad hedder han? Menes? Edi style. Nå, okay, så her kan man... Så man kan også... Wait. Så får han masken på. Ah, okay, så får han sådan en skelethjelm på i stedet for. Nah, han er stadig grim. Men ja, ja. Så har vi det. Jeg tror, det var alt, man kunne få. Hvad er der pir? Var det ikke? Ja. Jo, det var sidste ting. Okay, så der er ikke mere spændende at unlock i den her sæson. Men når der kommer noget senere hen, det kan selvfølgelig godt være. Sæsonen er lidt lang endnu. Den slutter den 16. marts. Ja, okay. Ja, der er en god sæt tid endnu. Men tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide den, så den meget gerne like, abonner på kanalen, så stor pris på. Og så må I bare have en rigtig god weekend.